Lørdag den 28. maj, som jo faktisk er i morgen, når I hører den nye udgave af programmet Fredagsshowet her. Jamen, den dag kommer til at byde på mange timers rigtig, rigtig god underholdning. Og det er i den afrikanske genre, lige i hvert fald det, vi skal sætte spotlight på nu. Vi skal nemlig høre om 2016-udgaven af Color Café. Og jeg har ringet op til Estelle, og Estelle, du er med på en telefon. Hjertelig velkommen. Tak. Det skal du have. Og Estelle, sidste år besøgte du os i studiet. I år har vi dig på telefonen, men vi skal alligevel snakke lidt om, hvad er det, der skal ske her lørdag i den her weekend? Og det er ude ved Nørrebrohallen, kan vi lige sige. Ja, det er nemlig på Nørrebrohallen på den røde plads. I år er det faktisk både indenfor og udenfor. Og vi laver som så vanligt indenfor med en scene, og så nogle både med mad og kunst og forskellige arter. Og så er det også nogle både udenfor, lige over for Nørrebrohallen på den røde plads. Og det også bliver noget en scene, hvor der bliver dans og tromme, som det plejer i Color Café, og så bliver det lidt mere koncert ind i salen. Så det er noget nyt i år, som vi har gjort, prøver at have det både udenfor og indenfor. Wow, så det bliver sådan lidt en blanding af det hele, når det både er på den indendørs og den udendørs scene. Ja, nemlig. Men Estelle, hvad kan man for eksempel opleve? Du nævner jo, der er kunst og forskellige ting. Fortæl lidt om de forskellige ting, man kan se hos jer. Jamen, der bliver noget tøj, der bliver solgt, og noget smykke, og noget task, og forskellige instrumenter, og så kan man få flattet sin hår, og der bliver noget ansigtsmaling. Men så bliver det også solgt noget mad, for der er noget mad både fra Uganda og Nigeria, Guinea, Gambia, Etiopien kaffe. Så der er både mad og kunst, og så selvfølgelig en masse musikker fra klokken 12 til klokken 20 i år. Så det er lørdag. Vi har sat på at gøre det om lørdagen, og så kunne vi gøre det lidt længere. Hvor før var det om søndagen, hvor man skulle stoppe ved 6-tiden, fordi folk kunne på arbejde den efter, hvor nu det er om lørdagen, og folk kan blive lidt længere, faktisk. Ja, det er andet år i træk, at I prøver at holde det om lørdagen, ikke også? Ja. Men man kan sige, I starter jo altså der klokken 12, hvor folk kommer. Ja, det gør vi. Og så starter det med Global Kids, hvor der er nogle børn, der spiller noget tromme, og hvor alt kan være med til at spille også. Ja. Det er lidt mere børneafdeling klokken 12, når det starter. Så familierne skal være der tidligt? Voilà, ja. Det er familien mere om ja, i starten ved 12, altså et tid, hvor der er Basiro Suso, som spiller noget kora, og der er Fanta fra Guinea, som er lidt ligesom en griot, og snakke med i rytmen af musikken. Og det gør hun klokken 1. Og så det der, det er udenfor, det er på den røde plads, hvor der er for børn, og så Basiro, der spiller musik, og så Fanta, som er lidt krioaktigt. Så det er 12 og 1. Og så klokken halv 2, så kommer en gruppe fra Namibia, som hedder Jackson Nubahango, og så spiller de en for, fordi det er lidt mere højmusik og koncert. Ja. Og så er det udenfor igen med noget musik fra Rwanda, og lidt mere danseragtigt. Og så er det Celestine fra Kenya, som synger også lidt. Og det bliver også udenfor? Og det bliver også udenfor. Ja. Så det er klokken 3. Og så klokken 3 er det indenfor med Deodato Sikir fra Mozambique. Som har været der for 2 år siden også, som er rigtig, rigtig god. Og han spiller indenfor. Og så er det udenfor i går, og igen med noget modeshow. Der er en lille kvarterstid fra klokken 4:15 med noget modeshow fra Gambia. Mm.
Og så kommer det der Aquaba Ensemble fra Ghana, som er en dance fra, virkelig, virkelig flot. Så de har også været mange gange på Ikula Café, og folk er helt vilde med dem, fordi de laver alt muligt akrobati og dans med trum. Og de kommer til at være udenfor klokken 16:30. Wow, ja. Yeah. Ja, og så klokken 17:30, så er det indenfor igen med noget fra Elfenbenskyst med Ruth Kobli, som er en, en som har boet i Danmark i et stykke tid, og synge lidt på dansk. Så det er noget nyt, men han bliver en kvarter. Ja. Og så kommer Apipipo fra Togo, som er ret kendt, som skal spille fra 18:30 til 18:30. Mm. Og så kommer klokken 7 Karen Mukupa, som er vores store hit. og hun spiller først klokken 7 indenfor om lørdagen. Så hun spiller en time sted til klokken 8. Og så kan man være udenfor, og så er det lidt mere op til folk, det de har lyst, og så kan de spille noget tromme. Så kan de også, for vi har også prøvet i år at sige, okay, til slut, hvor folk har lyst til at stadigvæk blive, og ikke har lyst til at tage hjem, fordi de har bare hørt musik hele dagen og haft det sjovt, så kan de blive der, og så kan de spille tromme. Og der bliver en gruppe, som hedder Goma Final, som spiller noget tromme, og så kan de opfordre folk til at spille, hvis de har lyst også. Så det bliver lidt mere jam-agtigt. Open room og dance jam. Det er jo ret forrygende, for jeg kan godt huske for eksempel for 2 år siden på Color Café, hvor der også var nogen, det var måske ikke sat så meget i system, men der var nogen, der også havde trommer med, og der var bare rigtig god stemning efter den sidste koncert. Jo, det er det. Så det er, og man kan blive der til klokken 9 om aftenen. Så det er, og så langsomt de der både, hvor der er kunst og mad, så lukker de, og så hvis alt spørger ved 9-tid, så kan det være slut med. Det er fra klokken 12 til klokken 8-9 stykke. Det er jo ret imponerende. En 8-9 timer med fuld tryk på, med masser af stemning, hva'? Ja, det bliver meget fint, og det kunne være godt vejr, så vi glæder os til det. Ja, det kan jeg da godt forstå. Det er jo spændende navne, man kan sige, lige for at dykke ned i det, kan man jo sige. Nu har du nævnt nogle af dem, men Karen Mukupa, hun har jo altså haft mange succeser her i Danmark også, jo. Så det er jo ret flot. Er det første gang, hun er med på på jeres festival, der hedder Color Café? Ja. Og jeg vil sige, at du nævnte navnet fra Elfenbenskysten. Hvad var det, det hed? Ruth Kobli. Ja. Det har vi også hørt om ved andre meget, meget spændende tiltag. Og jeg vil jo også lige lægge vægt på, som du sagde, hende, der hedder Celestine Sawa, som kommer fra Kenya, der skal optræde. Hun var jo også hos jer på festivalen for 3 år siden. Ja. Og hun skal også, den her gang har jeg ladet mig fortælle, blandt andet faktisk optræde med en guitarist, så det bliver noget helt akustisk noget af det, så det er jo ret interessant. Ja, det er det. Utrolig godt. Altså det hele, man kan sige, nu fremhæver vi bare lige et par stykker, men alt det, du har nævnt, det er jo et fantastisk program. Jo, det er en god blanding af forskellige lande fra både hele Afrika, fordi både Vestafrika med Elfenbenskysten og Ghana, men der er også Rwanda og Kenya og Namibia, Mozambique, så det er en god blanding af hele Afrika. Er det også noget, i stedet som I gør noget ud af, når I planlægger det, at I ligesom tænker, jamen de fleste af landene i Afrika skal have lov at være med? Jo, det prøver vi også at gøre det, for det er jo så meget blandet som muligt. Så det er, og prøver også at lave både musik og dans, og for det er til alle. Alle kan få lidt af hvert. Ja, for det kunne jeg godt se mig lige at høre, når du nævner det med, at alle kan få lidt af hvert. Gør I bevidst det, at I ligesom prøver at være en festival, der ligesom inkluderer alle? Altså, der holdt jo mange andre afrikanere. Der holdt jo en stor afrikansk festival, lidt af den, jeg lige nævnte, der hedder Waka Waka Festival i Amager Bio, som jo mere var lørdag aften, lørdag nat og fuld power på. Her er det sådan om dagen. Er I mere familieorienteret, kan man sige? Jo, det kan man godt sige, og det er lidt mere åbent til alle. Så det vil sige, at hvis familie har lyst til at komme med deres børn og opleve lidt
afrikansk musik og afrikansk sning, så kan de også komme fra klokken 12, men så kan de også blive lidt længere, dem der har lyst til det. Fordi der er noget forskellige bølge af folk. Dem der kommer klokken 12, så bliver de ikke måske til klokken 9 om aftenen, så der er nogen, der kommer først fra klokken 4-5 stykker til klokken 8. Så det får at være åbent så meget som muligt for alle. Så det er... Det så vi, hvad det prøver vi at få det på den måde. Det er rigtigt. Det er jo også utroligt godt, det man kan sidde udenfor. Det gjorde jeg for et par år siden hos jer, hvor man sidder udenfor og måske får lidt at drikke og bare tid og hygger sig, og så kan man gå ind igen og nyde musikken og sådan noget. Og så, ja, og i år har vi prøvet at sætte nogle borde stole, hvor folk kan sidde der og nyde det også. Der bliver nogle steder, hvor der er nogle borde Berlinerbænk, og udenfor der bliver også nogle stole. Og så var vi nødt til at gøre det også lidt udenfor, fordi der var så mange, der havde bedt om at have nogle både, og i år har vi også nødt til at sige nej til rigtig mange, som har lyst til at have en både. Men det, nu får vi se, hvordan vi planlægger det til næste år, for om vi gør det endnu større, eller vi prøver i hvert fald nu, som med det største der, med både indenfor og udenfor, og se, hvordan det går. Men jeg tror, der er rigtig mange, der allerede har sagt, at de kommer og oplever det gode stemning. Nu er det faktisk 14 år, at vi gør det, så det er... Vi begynder, og folk kender også, at se, hvordan det er. Så. Og du siger altså, det er 14 år i år, I gør det? Ja. Okay, fantastisk. Skal I ligesom at holde ved. Har du egentlig været med alle årene? Ja, fra starten med La Cina Badolo. Ja, fantastisk. Vi startede i Fællepark, og nu ender vi med i Nørrebrohallen, fordi så var vi nødt med det værre at have en plan B, hvor man kunne være indenfor og ikke under regn der hele tiden. Men nu ser det ud til, at det skulle være godt vejr på lørdag. Så det er jo dejligt. Det er jo meget, meget positivt, at vi ligesom kan gå imod et sted, hvor der bliver rigtig godt vejr på lørdag der. Men jeg vil jo også godt lige høre, fordi hvad når folk går ind og ud af hallen? Der var for 2 år siden, hvor der var lidt entré på for at gå ind i hallen. Koster det noget, eller hvordan fungerer det? Jamen, det er det også i år, hvor der er også en entré, og det er 25 kroner for at komme ind. Ja. Og det er kun for voksen. Det er gratis for børn op til 16 år, tror jeg. Det er da flot. Så får man, men man giver altså entréen, og så kan man gå ind og ud lige så meget, man vil. Ja, selvfølgelig. Det er jo en god ting. Jo, det er rigtigt. Det burde ikke være så svært, kan man sige. Nej. Og boderne, er det primært udenfor, eller vil der også være nogle boder inde i hallen? Der er også inde i hallen. Der er 33 boder. Så der er omkring 16 både indenfor og 20 udenfor eller sådan noget. Ja, 13 indenfor og 20 udenfor eller sådan noget. Jeg prøver at lave en blanding også, fordi det er også rigtig nok, at sidste år var alle både var indenfor, og nogle gange var det lidt pak og lidt for meget lyd, og så blev vi lidt større også, og så var det brug for lidt mere plads. Så det gjorde vi det på. Men det er jo det, at vi skulle også have nogle både, som skulle også have en telt. Så har vi også en lang telt, for de der både bliver under en lang telt, 15 meters telt, hvor de kunne være under i det tilfælde, at det skulle regne. Så det kan man, skal man altid have i Danmark, hvis det er dårligt vejr, at folk kan være lidt i læ. Lige nøjagtigt, men man skal være helt garderet, kan man sige, ikke? Ja. Så man har styr på det. Jo, og så kan jeg også lige nævne, at vi har været kontaktet af Global, som også laver nogle koncerter, og så har vi lavet en lille aftale i år, og det bliver sagt gennem i løbet af dagen, men det er også nævnt på vores Facebook, hvor der er det der hele promovering af Kula Café. Men i Global er det en koncert kl. 22 med nogle piger fra Kenya. Og hvis man har armbånd fra Kula Café, så kan man godt komme til det der koncert for 50 kroner i stedet for 90 kroner. Ej, hvor flot! Så der er en lille aftale, vi har lavet mellem Global og os. Spændende. Det er altid godt med gode samarbejder. Ja.
Og så derfor det er det også fint, at hvis folk har lyst til, så har de været i Kula Café, det er klokken 9, og så kan de gå videre klokken 10, skolen 22 til det globale år. Og så lidt mere afrikansk musik. Ah, så kan de få en hel dag med fest og stemning og mad og det hele. Ja. Så altså, det er, og I er jo et stærkt hold, der ligesom er bag det her frivilligt og laver alt det her flotte arbejde. Jo, vi er faktisk et stærkt hold, ja. Vi er nogle få stykker, som investerer meget i det, for at det får at fungere. Det synes jeg var dejligt at kunne fremhæve her også i radioen, ikke? Det er rigtigt. Men du nævnte lige, I havde en Facebook, lad os lige nævne, så lytterne kan gå ind på den. Jamen, det er Kula Café, Facebook, og så kan man finde frem, der er nogle små film, der blev lavet af Jacob Crawford. Ja. Og så på hans hjemmeside kan man også se den. Og hvad er det for nogle film? Han har lavet nogle små film fra sidste år, så noget promovering i år, hvor... fordi han har også fået lavet en flyer, hvor der er nogle mennesker, som præsenterer lidt Kula Café med fest og farve. Så det er en lille promoveringsfilm af Kula Café. Ja, det er dejligt. Så kan man også komme med på den måde, lige på en lille videorejse, inden man ligesom kommer ind til jer. Ja, og man kan også gå til på Den Røde Plads, jeg tror de sidste 10 dage, hvor der er to store skærme, hvor det nu kører de hele tiden, Kula Café og små films der også. Fantastisk! Så der er også en god samarbejde med Nørrebro Hallen der lige er. Og så Kula Café. Ja, i omkring jeres festival, det er jo det, der er fantastisk. Ja. Og så er det altså lørdag her den 28. maj fra kl. 12 til cirka 21, kl. 20 slutter musikken, men så er der lidt jam og lidt med trommer. Og jeg skal lige høre, der vil være trommer, altså det er en gruppe her, der har trommer til rådighed, så folk kan bare komme op, hvis de har rytme i blodet, og så tromme lidt efter det sidste act, der er gået af. Ja, de kan også komme med deres egen trommer og bare spille os, hvis de har lyst. Der bliver også nogen med det, men folk kan også komme med deres egen og bare tromme sammen, alle sammen. Hvor er det hyggeligt, og det vil jo garanteret binde hele familien sammen, fra ung til gammel, der mødes lørdag ved Den Røde Plads og Nørrebrohallen. Ja, det er rigtigt. Til Color Café 2016. Ja. Jamen Estelle, jeg ved jo, du skal bruge fredagen på at forberede, eller hvordan er det med det? Ja, det gør vi i morgen eftermiddag allerede, og så er vi derfra klokken 8 i hvert fald, med det der telt og scene fredag morgen. Hold da op med lørdag morgen, og så går I bare klar, og så er der rigtig meget at se til. Og I får vel også travlt under festivalen, gætter jeg på. Ja, det har vi også. Men det er fint. Jamen det er jo det. Altså, hvad så? Er der så også oprydning allerede? Så er der oprydning aften, lørdag og søndag, eller hvad? Nej, lørdag aften, hvis vi skal bare have scenen klar til. Og både de selv rydder op og tager det også ting. Så vi hver tager sin egen ting, så det bliver okay. Okay. Det er en lang dag i hvert fald. Men så længe folk er glade og synes, at det er hyggeligt, så det er altid dejligt at være selv, det er at se, hvordan folk er, hvor glad stemning der er. Så det er fint. Lige inden vi skal slutte, skal jeg bare lige høre dig, Estelle. Er det primært, nu skal vi høre fra nye folk, der måske sidder og lytter med her og er blevet inspireret, er det primært afrikanske folk, der kommer, eller har I også en del danskere nu, der er begyndt at blive nysgerrige på alt det her? Nej, der er rigtig mange danskere. Det er især faktisk, eller jo, det er selvfølgelig afrikanere, der er der, men der er rigtig, rigtig mange danskere, som synes faktisk, at de savner lidt farve og fest og god musik, så der er rigtig mange danskere, som er tiltrukket at komme og høre en hel del med til at høre musik og afrikansk kultur. Så det er, og der er det, vi har også været meget ops på at vise alle de gode sider af Afrika med mad og kunst og musik, og der er ikke snak om fattigdom eller sygdom eller noget det. Det er meget positive ting, vi viser fra Afrika. Så det er en hyggelig stemning. Så det positive er i højsædet lørdag ved Nørrebrohallen. Ja, det er det. Jamen altså, Estelle, Nørrebrohallen og Den Røde Plads lørdag her 12-21 stykker, og så er afsted til Global Copenhagen, eller Global bagefter, hvis man vil overse de her kenyanske musikere kl. 22, ikke? Ja,
Det er rigtigt. Jamen Estelle, en kæmpe fornøjelse har det været lige at tage dig igennem på telefonen og høre nærmere om den her meget, meget spændende begivenhed. Jamen det er mig, der siger tak. Det var godt, at kunne snakke om Kula Café. Tusind tak for det, Estelle, og held og lykke med festivalen. Tusind tak for det.